Wow! Mit navn er Fie Laursen. Hele mit liv har jeg drømt om at få lavet pænere bryster. Jeg er træt af at sidde og drømme om noget, når jeg ved, at jeg godt kan få det. Og selvom mange omkring mig er imod det, så er jeg ligeglad. Hvad er der galt med dem? Det ligner som små fedtklumper. Det handler nemlig ikke om, hvad andre tænker. Det handler om mig. Oh my god, jeg gør det. Jeg skal opereres. Det her er mine bryster og mit valg.